alle sammen, og velkommen til en video. I dag bliver det endnu en video herfra. Jeg ved godt, det er sådan over en måned siden nu, at jeg har lagt noget op sidst. Okay, det her det er sådan over en måned siden, jeg lavede den her video. Men yes, det er det, og det er jeg ked af. Jeg prøver sådan lidt med at komme ind i sådan en altså jeg kom ind i en periode, hvor jeg ville prøve, om jeg kunne lave nogle flere videoer, så bare begynde med det. Don't mind, men det kan være lige ud. Ja. Jeg snakker lavt, kan jeg mærke, men det er fordi, der er så mange gæster i mit hus, og de behøver at vide, at jeg lige nu optager, selvom at jeg har, eller det er blevet sagt. Ja, jeg vil så lave et haul. Ja, jeg vil lave et haul. Og så vil jeg gerne lige lave sådan storytime, hvad man kan sige. Eller et eller andet. Ja. Okay, vi starter med haulet. Det jeg har fået. Undskyld, den her er altså sådan ikke særlig køn lige nu, fordi jeg har allerede bidt i den. Det er sådan, jeg skulle teste den. Jeg giver ikke en pony eller en part noget, før jeg selv har smagt det. Det gør jeg ikke. Og don't mind, den smager faktisk ret godt. Så yes, men det er en Diggetsten. Og det har jeg ønsket mig i lang tid. Det har jeg købt i stedet for lige nu en sliksten. Okay. Købt i stedet for en sliksten. Fordi jeg sådan... Yes. Det ved jeg ikke, jeg altid ønsker mig en Diggetsten. Men det har jeg i hvert fald fået. Eller... mig og min veninde, vi var i Høgs. Og så købte jeg så en Diggetsten. Eller jeg fik en Diggetsten af min mor. Jeg fik lov til at købe det for hendes penge. Så ja, og jeg har omkring købt for... Det her noget i. Jeg har Jeg har omkring købt for... Nej, det var for over 200 kroner. Jeg vil lige sige over 2.000. Over 200 kroner. Ja. Og så er der sådan nogle ting, jeg har fået, som jeg